Hej hej. Jeg vil bare lige give dig en lille fif til, hvis du skal tage en beslutning omkring noget, der er svært, eller bare generelt også i hverdagen. Så er der 3 gode råd at gøre, inden man beslutter noget, eller inden man gør noget overilet. 1. Træk vejret. Træk vejret ned i bunden af lungerne og pust ud gennem munden. 2. Bliv her. Bliv i nuet, fordi fortiden er gået, og fremtiden er slet ikke kommet nu. Så bliv her. 3. Mærk efter, hvordan har jeg det i virkeligheden. Mærk, hvad sker der inde i kroppen, når jeg skal tage den her beslutning, eller er det her virkelig noget, jeg har lyst til? Så de her 3 ting, de fungerer på hele paletten. Arbejdsmæssigt, familiemæssigt, vennemæssigt, alle vejen. Træk vejret. Bliv her, bliv i nuet, og mærk efter. Har jeg virkelig lyst til det her? Mærk, hvad der sker inde i kroppen. Fordi så tager du ikke den forkerte beslutning. Hvordan føles det? Ikke hvordan tænkes det, hvordan føles det her? Jeg synes bare lige, jeg vil sige det. Kan du have en god dag. Pas godt på dig selv. Du er unik. Der er kun en af dig. Vi ses.